Hej og velkommen til. Her til aften har Lulu og Skobox gået sammen om at lave et online modeshow. Det vi prøver på at lave hver eneste tirsdag aften, indtil vi får lov til at åbne op igen i vores butikker og selvfølgelig lave et fysisk modeshow. Og vi håber, du vil se med. Der er kun mig, og jeg hedder Rebecca. Og så er der Gitte, som er klar på at være model. Og det er simpelthen hende, der skal være model i dag. Og så næste tirsdag, så er det så mig, der skal hoppe i tøjet og støvlerne, der matcher til. Så vi håber, du vil se med. Og jeg tror lige, jeg giver kameraet videre til Gitte, og så vil hun også lige sige lidt. Hej, jamen jeg er også bare mega klar. Så endelig kig med. Jeg tror, det kommer nok omkring kl. 19, vil jeg tro, at videoen her kommer op, så kan I gå ind og kigge. Der vil både være lidt tilbud, i hvert fald for Lulu og også for Skobox, og der vil også være nogle nye varer. Så glæder jeg. Vi ses! Og her starter vi med Gitte i et rigtig flot lyssæt, som kan bruges langt ind i foråret. Og vi starter lige med at snakke om tasken. Og her er det jo meget praktisk at have en bombag. Og den her bombag er fra Depeche og lavet i noget lækkert skind i den her flotte lysfarve. Den er kun til 4,99 og findes også i sort. Meget praktisk nu, når vi er ude og bevæger os rigtig meget og går lange ture. Så kan man lige have den foran, eller man kan også godt svinge den om bagved. Det kan du lige prøve at give det, så den nærmest sidder som en rygsæk. Også smart, hvis man cykler meget og vil have den om på ryggen. Støvlerne til er nogle af de nye, der lige er kommet fra Bilibi. Det er med den nye længde. Det er den her, der er lidt trekvart, som en Chelsea boots. Går lidt højere op og er rigtig god til nederdel kjole, men også til leggings at have på. Støvlerne her er lavet i ruskin, og så har de den her plateausål nedunder, som er en EVA-sål, som er meget lækker, let og blød. Så den er altså rigtig god at gå i. Det er vist Gittes yndlingsstøvle lige nu, tror jeg. Så vil hun selv fortælle lidt om det flotte tøj, hun har på her. Ja, og jeg har jo valgt at sætte de lyse farver på, fordi at lige om lidt, så er det jo forår, håber vi. Den her lækre strik, det er faktisk en, jeg har på tilbud lige nu. Den er god rummelig, den her størrelse, jeg har på. Det er en ekstra small, så der er masser af plads i. Og med en lille flot nist i her, så man kan kombinere det både med de brune farver, de sorte farver og de lyse farver. Rigtig, rigtig fint for at prepare. Og den har jeg tilbud på 350 kroner. Den har jeg kun tilbage i ekstra small, i small, i medium og XXL. Så der skal I lige være hurtige, hvis det er, og det var altså til 350 kroner. Det er jo tilbud, det er sådan, at vi har blandet lidt både tilbud og lidt nye varer. Den her, det er sådan en af mine yndlings basisbluser. Den råhvide her, jeg har på, den er fra Love & Divine, og den koster 400 kr. Rigtig fin med det her lidt puff. Jeg har haft den tidligere også i andre farver, men den er uundværlig til 400 kr. Hertil har jeg sat nederdel på. Det er en ny en, der er kommet fra Ny, som er der nyt forår her med det fine bælte her. Det er sådan en lidt fake skinkvalitet, og den er bare til 7,99. Men rigtig, rigtig fed også med slisen her, og så ikke mindst de blege ben, men det må I lige se bort fra. Det var det første sæt. Så har vi Gitte her. Friske farver. Det er den her lidt rosa farve, vi skal ind på. Og hvis vi lige starter med at gå tæt på tasken, så er der igen en bombag. Jeg har simpelthen valgt at vise alle de der forskellige bombags, jeg har, eller i hvert fald nogle af dem. Den her er fra Depeche i noget meget lækkert blødt skind, og den er kun til 5,99, så det er altså den her gode forlomme til lige at have sin telefon. Så når man er ude at trave, og veninden lige ringer, så kan man lynhurtigt få fat i telefonen. Den kan selvfølgelig smækkes hele vejen rundt, og også være på ryggen. Kan jo også kortes af og sættes omkring livet, hvis man hellere vil bruge den som en bæltetaske. Hertil er der smarte sneakers, og det er fra Voten. De er jo selvfølgelig også i den her flotte rosa farve. Og de er nedsat til 4,99, og de er altså super lækre på. De vejer næsten ingenting, og er den her flotte farve med stødabsorberende soler. Så de er i hvert fald værd. Vi har masser af Voten, og mange af dem er også på tilbud lige nu. Så den her er altså kun til 4,99. Så tror jeg, at Gitte, hun gerne vil snakke lidt om det her outfit, hun er på lige nu. Ja, så er jeg også hoppet her i en lækker jakke fra The Prepare, som lige er kommet hjem. Det skal være se rigtig meget af det her, sådan lidt, jeg kan huske det fra dengang, at jeg havde håndarbejde i skolen. Vi sad og syede i det her stof her. Meget, meget fin med de her rosa farver. Allerførst kan jeg lige fortælle tørklædet, jeg er på her. Der har jeg to tilbage, og det er faktisk til 3,49 normalt, fordi der er viskose i. Men hvis I er hooked på det, så er det bare til 200 kr. For de sidste to. Så det bliver et tilbud på tørklæde. Jakken her, den er til 6,99, og som sagt fra Prepare, rigtig, rigtig fed længde, synes jeg, til jeans og så videre. Kan bruges både som et stykke overtøj, men egentlig også nu her som en blæser. Den er bare til 6,99 og en helt ny vare. Så tager jeg lige jakken af lidt.
Og der har jeg fået den her fine bluse her fra Puls til bare 4,99. Den fås også i mørkebrun og også en ny vare. Og det er jo sådan, at jeg synes, den er bare altid pæn til det hele. Den har nogle fine detaljer her ved ærmerne. Kan simpelthen bruges til det hele. Dejligt let. Kunne også bare have en lille top under, men da jeg er sådan lidt en frysepind, så har jeg jo altid de her, det kender I snart efterhånden, de her bluser, der går lidt op i halsen. Dem har jeg også lidt tilbage og kan altid få igen, og de koster 179. Jeansen er der et super godt tilbud på. De er fra Ivy, og de har nogle fede detaljer med lynlås her ved lommen her, og lynlås nede for neden. Kun i den her grå farve. Længden her i, her i livet, den er sådan midway, så den er ikke høj, den er heller ikke lav. Sidder super godt, har nogle fine baglommer her bagpå. Og den er faktisk sat ned fra, ja hold fast, 8,99 og kun 350 kroner. Så der er få størrelser tilbage, I kan lige henvende jer, hvis det var noget. Så det var sæt nummer to. Så har vi Gitte her i friske farver, en flot blomstret kjole. Men vi starter jo lige med tasken, og det er en bombag fra Depet til 4,99. Helt klassisk i stilen. Det er jo også lige noget, der passer til Gitte. Hun elsker nemlig sort vejr. Yes, så her har vi en lækker skindtaske kun til 4,99, som er nemt lige at have med på traveturene. Støvlerne til er Billibi støvler. Det er også igen den her nye længde, og den har det her flotte krokoskind og nem at tage på med elastik i siderne. Igen de her bløde EVA-såler, som er skønne her på, når man står op en hel dag. Så jeg ved også, at lige præcis det her par også er Gittes yndlings. Det er nemlig, min egen, ja. Yes. De er til 15,99 og lige kom flere af på lager, så det er nogen, man kan bruges langt ind i foråret. Nu tror jeg, vi skal høre om den her flotte kjole. Jeg filmer lige tilbage, så I kan se den i helheden her. Yes. Er den ikke bare mega flot? Jeg synes simpelthen, den er så smuk, det her print her. Den er fra Itzy, og den koster bare 4,99. Læg mærke til de her igen, de her fine detaljer med lidt puff. Det kommer vi også til at se rigtig, rigtig meget. Hvis ikke vi har set det meget nu, så kommer vi til at se det endnu mere. Så det synes jeg, det gør lige en fed detalje. Sammen med de 3/4 ærmer, og igen har jeg jo en basisbluse under for, at lige, vi er jo ikke lige så brune endnu, så det gør lige lidt, at man får lidt under, det giver lidt mere liv. Den er altså til 4,99 kjolen her. Dertil er der faktisk en lille bindebælte her, og den kan man jo lige, hvis man vil. Og hvis man synes, at kjolen egentlig også lige er lidt for lang, så kan man faktisk godt lige trække lidt op her. Hvis man sætter bæltet i her, så får man lige lidt mere kort længde, og så får man også lidt hvile, så den ikke sådan falder til kroppen. Men en rigtig, rigtig fin model til bare 4,99. Og faktisk så fik jeg den forleden dag, og den er nærmest udsolgt. Jeg tror kun, jeg har en enkelt tilbage i vinduet, men bare rolig, jeg har selvfølgelig bestilt flere. Det er også derfor, jeg viser dem i dag. Bukserne. Igen mine yndlingsbukser. De er fra Ivy. Og igen, masser af stretch i. Man kan simpelthen lave gymnastik i dem. Allerbedste bukser, der findes. De gode høje taljen her. Og så står de bare til 6,99. Og de sidste par, jeg har tilbage her i efteråret eller vinter, nuancerne, de er til 25%. Så denne her vil du også få 25% på. Men altså 6,99 er normalprisen. Igen har den de der lidt rå kanter hernede for neden. Det synes jeg også gør et lidt lækker look. Man kunne selvfølgelig også godt have en strømbuks indenunder, men da jeg er meget til jeans, så bruger jeg det rigtig meget, og det er også lidt lunere at have på lige nu, synes jeg. Så det er i hvert fald en mulighed. Så hvis du lige står og mangler sådan lidt spræl, så kom ind til mig, eller ring til mig, så får du sådan en kjole med. Så har vi Gitte igen her i en flot leopardvest. Vi starter lige med at kigge lidt nærmere på tasken. Og her har vi noget dansk design igen, for det er i øvrigt alle de tasker, I ser her nedefra, det er dansk design. Det her det er fra Belzac. De laver tasker i mange, mange år. Og det her det er en skindtaske lavet i en flot konjakfarve. Og den er kun til 3,99. Den har masser af lommer, to foran og en bagpå. Meget praktisk at have med på tur. Så findes den faktisk i 5 farver, og det er til 3,99 per farve selvfølgelig. Går vi lige ned og ser lidt nærmere på skoen. Her har vi også fat i noget dansk design. Det har vi også rigtig meget af hernede. Det er fra Vorten. Og der er faktisk glimmer i den her sko. Jeg ved ikke rigtig, om man kan se det, når jeg kommer tæt på. Den glimter, den lavede skind i det her lyse skind. Når den nu er sat sammen med den her kjole, som har lidt en nude, lidt rosa farve, så bliver skoene faktisk også sådan lidt rosa. Igen de her lækre bløde sneakers, og da den er til skind, er den til 850 kroner. Den er lige kommet hjem, så en nyhed her nede fra Vorten. Så tror jeg, vi skal høre lidt om den her sweat kjole her fra Lulu A. Yes, der er lige mere til tasken af her. Vi starter lige med vesten.
Veste. Det fortsætter og bliver bare endnu større. Og det er jo sådan dejligt lige herover. Både nu her indendøre, når man går og småfryser lidt. Den her vest her, den er næsten lige kommet, og den er fra Love & Divine, og den koster bare 700 kroner. Har nogle lækre lommer her, som har plads til nøgler, eller gå med hænderne i lommen, hvis man vil det. Og så synes jeg også bare, at farverne er mega flotte. Så det her dyreprint, det fortsætter. Så 700 kroner for den lange veste her. Så skal I lige se mig i den lækre sweatkjole. Faktisk så var der udsolgt, og nu har jeg lige fået et par ekstra størrelser hjem, så jeg har stadigvæk lidt tilbage i den her. Den er fra Prepare, og i den lækreste som jersey kvalitet, meget meget fin, og en der holder sig rigtig rigtig flot. Den koster 6,99 og kan jeg både bruges til en tur i byen, og den kan også bruges sådan lidt mere loose og lidt mere afslappet sammen med sine sneaks. Læg mærke til det flotte, hvad hedder det, broderi der er her foran med skriften her. Gør den lige, den bliver lidt mere eksklusiv og lækker. Lige i øjeblikket har jeg den kun i denne her farve her, og den var til 6,99. Så har jeg lige fået nogle super lækre, hvad hedder det, leggings hjem fra Love & Divine. Det er også nogle igen, der er rigtig gode høje i taljen. De går langt op her og strammer lige lidt ind på maven. Simpelthen også bare super skønne at have på. Og så er den lidt kraftigere end nogle af de andre leggings, jeg har. Den har lige lidt detalje her ved siden her på benet, der er lidt strip. Så den er faktisk rigtig, rigtig fed. Leggingsen her er lige kommet hjem fra Love & Divine, og den står til 300 kroner. Det var sættet her i de lyse farver. Så har vi lige Gitte i et flot, blåligt sæt her. Og vi tror, vi starter med støvlerne i dag. Eller denne her gang. Og støvlerne her er fra Vagabond, og de er på udsalg lige nu og sat ned til 5,99 fra 1000 kroner. Jeg skal lige mærke til den spidse snude. Den store brede blokhale, som gør, at den er rigtig nem at gå på og kan fint bruge som hverdagsstøvle. Så har den en smart detalje bagpå med den fryns, der hænger der. Så sat ned til 5,99 i lækkert lystruskin. Og det kan jo bruges langt hen i foråret, for det er ikke en foret støvle, så den kan man bruge i stedet for en sko. Jeg prøver lige at scrolle op her. Og så ser vi lige tasken, der matcher til tøjet her. Det er jo fra Belzac, som vi så før i den cognac-farve, så den her i den mørkeblå farve. Igen med alle de her lommer. Nemt lige at sætte til noget tøj og praktisk at med på gåturen. Og lige nu, der passer den jo helt fantastisk til den der jakke, som Gitte vil fortælle lidt mere om. Så værsgo, Gitte. Tak for det. Ja, det er altså uundværligt, vi har tasker, det vil jeg bare lige sige. Som hun siger, Rebecca, det er nemmere at have med. Ja. Den her jakke her, den er også lige landet, og igen i samme, sådan lidt matteret kvalitet her. Fine farver med de blå farver her, rigtig forårssolen titter frem her. Der er lommer i her, og den står bare til 700 kroner. Og den har jeg hjemme i øjeblikket lige i alle størrelser, fra ekstra small til ekstra large. Så står vi lige og mangler sådan en indejakke nu her, hvis du går og fryser lidt indenfor, så er den også rigtig fin at bruge, men ellers så senere som en forårsjakke. Ja, indenunder her har jeg selvfølgelig igen lige sat en lille vest på. Den her, den er også lige kommet hjem fra Love & Divine, og den står bare til 400 kroner. Og det er sådan en viskose kvalitet, så den er rigtig behagelig at have på. Indenunder er det super smart lige at sætte de her basisskjorter indenunder i den hvide her, for at lyse lidt op på det. Og den har jeg på tilbud lige nu. Den er sat ned fra 500 til 350. Jeansen, jeg har på, de er også lige landet. Det er Anna-modellen fra Puls. Jeg skulle måske lige have haft taget nummer mindre, fordi den giver sig jo lidt, og den ser måske også lidt løs ud til mig. Den må godt fit lidt mere. Men en super god model, som også igen er midwaist her i taljemål. Og nogle rigtig fine baglommer på her. Så den sidder også rigtig pænt bagpå, og heller ikke for lav her. De her Puls jeans, de står til 8,99, og synes de er lidt flotte i den her lyse farve her. Matchen er flot til den her lækre jakke fra Love & Divine. Og så er vi i gang med næste sæt her. Og vi starter lige med bombbaggen her, som står flot til det lyse tøj derinde bagved. Den her bombbag er fra Depeche, og den har de her kviltninger foran. Det er altså ret smart. Det er sort skind, den er sat ned til 449 lige nu, og har jo et stort rum, og der er altid lynlåslomme inde i samtlige bombbag, selvom jeg ikke har nævnt det. Så husk lige det. Meget praktisk kan med på gåtur. Den her er også fin nok til, at man egentlig kan bruge den, når man skal i byen. Så den kan sagtens dresses lidt op, hvis man har kjole på.
Støvlerne hertil er i lak, og det er skind inde bag ved lakket. Den er fra Værkebund og har den her lidt spidse snude, så den kan altså også se ret fin ud, hvis man lige tager en kjole på og kan bruges i byen, så man ikke er til høje hæle. Her er det en Chelsea boots med elastik på begge sider, og så har den altså gummisåler under hele bunden, så den er dejlig blød at gå i og nem lige at smutte i. Så rigtig, rigtig flot til det her sæt, og det var fra Værkebund, og den er sat ned til 5,99 fra 1000 kroner. Den er lidt stor i størrelsen, skal I lige være opmærksom på. Så tror jeg, vi skal høre lidt om tøjet, Gitte. Yes, det skal I. Jeg vil vise jer den her flotte vest, jeg har fået hjem fra Jas. Også igen nogle gode lommer her til nøgler og diverse. Den har rigtig, rigtig fin snøre-effekt herinde, så man kan lige snøre den sammen og give den lidt mere talje, hvis man vil det. Super, super flot med for og det hele, og bare til 449 kroner. Den er fra Jas og fås kun i den her farve her. Jeg synes også, den er lidt fin heroppe ved skuldrene. Giver igen lige lidt løft, så vi ikke er alt for dugnakket. Hertil har jeg valgt at sætte den her flotte skjorte her på. Den er lige kommet hjem i dag. Den har sådan en lille fin grå tern i sig her. Og en rigtig, rigtig god model fra Love and Divine til 550 kroner. Bukserne, jeg har sat på hertil, de er fra ny. Og dem er der faktisk et mega godt tilbud på. Læg mærke til de her flotte lommer her, og sådan en rigtig flot, lidt satinagtig kvalitet. Super, super lækker at have på, og lidt stretch er der også i. Den er fra ny, den her buks her, og den er faktisk sat ned til 400 kroner, så det er også et super, super godt tilbud på den her buks her. Og den har jeg tilbage i 34, i 36, i 40 og i 44. Så det var sættet med det base og det sorte. Så har vi lige en flot Gitte her, og det man lige ser først, det er jo faktisk alt det gule. Selvom der ikke er så meget af den, så lægger man lige mærke til, at der både er gule strømmebukser og en gul taske. Tasken her er fra Belzac til 399, det er den, I også har set i de andre farver. Så super taske, og det er jo i almindelig skind. Så findes den også i ruskind, der koster den så 4,99 og har fået guldlynlås, når vi er over i ruskind, så det ser lidt eksklusiv ud. Det var bombagsene fra Belzac. Altid flot at sætte en matchende taske til, om det enten er skoene, eller det i den her forbindelse faktisk er strømpebukserne. Støvlerne, der er sat til, er fra Værkebund, og de er sat ned til 6,99. De har det, der hedder en karésnøde, som er sådan lidt firkantet, uden at være sådan helt firkantet. Så det kalder man en karésnude. Så har den en blokhal, så den er ret nem at gå på, og så er den lavet i sort ruskind. Sålerne nedunder er gummi, så de er ret bløde, og der er også gummi på halen, så det er ikke sådan en støvle, der larmer. Så hvis man bruger den til hverdag på kontor, så kommer man altså ikke larmende igennem gangene. Tror jeg, vi skal høre om de her gule strømper, Gitte. Ja, det kommer i hvert fald lige til. Nu starter lige på oven. Men det er nemlig rigtigt, det er super fedt lige at sætte lidt farve til det sorte. Når man nu godt kan lide sort, så kan man lige starte med det lige her i overgangen, inden vi sådan rigtig skal have det lyse tøj. Skinjakken her på i dag. Den er fra Love and Divine, og det er simpelthen en lækker skinjakke i det blødeste skind. Og den koster normalt 2700, og den har jeg faktisk valgt at sige, at den laver vi en coronapris på, så I får den til bare 2100. Normalvis sætter jeg slet ikke de her jakken ned, fordi det er egentlig en, jeg supplerer på hele tiden. Så 2100 for den her lækre, bløde skinjakke fra Love and Divine. Tørklæder, der er også kommet en del nye her, selvom jeg ikke har åbnet, så har jeg fået et nyt tørklæde, blandt andet det her. Det er til 199. Rigtig, rigtig fin med en lille sølvtråd i. Til bare 199, og det er fra 2M. Og så kommer vi til kjolen her. Kjolen er også en nyhed. Den er fra Itchy, og den koster 550 kroner. Så det er også en god pris for en lækker kjole, som bare falder. Der er ikke noget, der strammer nogen steder. Der er et ekstra for indeni, så den er super behagelig her på. Igen også mit yndling jo med det sorte i her. Rigtig godt igen lige at bruge de her basisblusser indenunder. Der har jeg altså flere forskellige typer, og det kan I altid se, når jeg åbner igen. Så det er netop det med farverne. Så for nylig har jeg fået Sneaky Fox ind, og de laver nogle skønne strømmebukser, blandt andet denne her, i den her lidt flotte gule. Og den står bare til 99, og det er så nemt, fordi det er one size. Så det pepper lige kjolen op her.
Ja, og her har vi sidste sæt her for denne omgang. Og vi har Gitte her i et flot ternet sæt, og der er kommet en super flot bombag til. Selvfølgelig fra Depeche igen, sat ned til 499 fra 700, og den har de her flotte lag her foran. Det er noget meget blødt gedeskind, så den er altså sådan rigtig lækker. Jeg ved ikke, om du lige kan prøve sådan at mush den lidt, så man sådan kan få fornemmelsen af, hvor dejlig blød den er. Yes. Den fylder ikke særlig meget, og den har altså lige plads til mundbind, håndsprit og telefonen, når man skal ud på tur. Super flot at sætte til en kjole også, den bliver altså ret fin. Prøver vi lige at gå længere ned her, og her har vi altså sat nogle fede støvler til det her sæt. Det er sorelstøvler, og sorelstøvler er jo rigtig gode i det vejr, vi har lige nu, hvor det er koldt og det er glat. De er lige til hobby om morgenen, der skal ikke snøres nogen steder, bare i og så ud og gå. Meget let bund, blød og lækker, og så kan man altså holde varmen. Og de er vandtætte. Findes i konjakfarve som dem her, og så også i sort. Meget bløde og lækre og i ruskin. Sat ned til 699 fra 1100. Så tror jeg, vi skal høre lidt om det her ternede sæt her. Ja, det er også sådan et knaldtilbud, jeg har lavet. Jeg har få størrelser tilbage, så derfor tænker jeg, at nu må vi se, om vi lige kan få skudt det af. Jeg synes faktisk, det er mega cool, når man sætter sammen som et sæt her, men det er jo også rigtig flot at bruge hver for sig. Bukserne, jeg har taget på, er sådan lidt loose i det til mig her, og det synes jeg er meget fedt til støvlen. Det passer meget godt i stilen. Vi starter lige med blæseren. Blæseren her, den er på tilbud til 600 kroner. Der er en 34, en 36 og en 38 tilbage, og jeg har 36 på. Så 600 kroner for den her flotte habitjakke. Bukserne hertil, de er sat ned til 400, så det er også halv pris. Det er den gode Carla-model, som I kender måske fra Puls, der sidder rigtig godt, der er god plads i, og bare til 400 kroner. Den har jeg tilbage i 34, 36 og 44. Så det er sådan lidt en yderstørrelse er tilbage her. Det kunne jo være, at det lige var din størrelse, der var tilbage. Jeg kan lige hurtigt sige, at jeg har størrelse 34 på, så den er altså god stor i størrelsen. Hvis jeg lige tager min jakke af her, så har jeg lige fået den her flotte skjorte hjem i bomuld. Den er fra Itzy, og den står bare til 3,99. Mega god længde, sådan en god basisskjorte lige at have, bare til 3,99. Så den er fin at bruge med noget langærmet ud under nu her, og så senere med de bare arme. Men det er faktisk meget dejligt, at den har det her lidt trekvarte ærme. Så det var sidste sæt herfra. Jeg håber, at I har hygget jer. Det var så modeshowet for i aften, og vi håber, I har hygget jer og set med og fundet en masse flot tøj og støvler og tasker, som I simpelthen må eje. Viser det så, at det er noget, I må eje, så tag fat i os, kontakt os. Enten skriv under vores video her, hvis det er noget, I har spørgsmål til. Og jeg ved, hvis det er inde fra Skobox, så kan det hele købes på shoppen, og de ting, der er sat ned, er altså sat ned derinde, så der kan man selvfølgelig gå ind og booke det. Man kan vælge afhente selv, og så i morgen står det klar til, at du kommer ned og henter det her nede ved min bagdør. Ved Gitte, som ikke har webshop, der bliver I nødt til at skrive med kommentar, hvad der er, I ønsker, så kan nok svare jer enten på kommentar eller på beskeder til hende, så svarer hun med det samme, og selvfølgelig også klar til at levere tøjet ud i morgen. Så bare hiv fat i os, enten i aften eller i morgen, vi er her for at hjælpe dig. Vi håber, I hyggede jer, og I håber, I er klar for at se med de næste mange tirsdage.